lige bare vente. Kom herover. Og hvem er filmen så kommet hertil på? Prøv at se armen her, bare. Så samtidig med, at man tager fat rundt om albuen, knoglen og låser, så kommer man ind til en otigai med ikke for meget side på. Gør man lidt foran på, og så presser man den her vej. Fanger rundt om, og så begynder man at lægge pres på, når han går ind i counter herfra. Og går ind til counter. Der. Så slipper vi. Og så skal vi den vej, og ikke den vej. Altid lavet fra reversgrebet, ja, så man kan komme ind til Ochi herfra og skifte derover. Så her, enten, ja, eller.